The Light of Grace presents no copyright. Gennem alt baner Gud en vej. For hver enkelt af os, og selvom det kan se vanskeligt ud, ja måske endda umuligt, så vil Gud holde sine løfter. Vi tænker måske, at det var nemt for Paulus, han var jo Paulus. Men for Paulus kunne vejen frem ganske sikkert ofte se svær ud. Gud havde talt overnaturligt til Paulus, givet ham et løfte og sendt ham ud med en mission, at bringe evangeliet til hedningerne. Men det var lettere sagt end gjort. I Antiokia blev han jaget ud af byen af de gudfrygtige kvinder. I Ikonium måtte han flygte ud af byen, og i Derbe blev han slæbt ud af byen som død efter stening. Intet var let for Paulus, men i alt viste det sig, at Gud banede vej. Måske står du i en situation, som den Paulus ofte stod i,
klemt inde mellem en sten og et hårdt sted, hvor valgmulighederne skrumper indisk. Paulus fandt Guds vej, og han så, at vejen vandres bedst i selskab med brødre og søstre. Ja, chancen for fuldendelse af løbet er dybt afhængigt af fællesskabet i menigheden. Paulus var fokuseret, og ved vejs ende kunne han sige, at han havde stridt den gode strid, fuldført løbet, bevaret troen, og nu ventede retfærdighedens sejrskrans. Der ligger et løb forud for dig og mig.